Har du et bilag, som tilhører en bogført postering, kan dit bilag altid vedhæftes efterfølgende. Dette kan gøres på to måder, og vi starter i indboksen, hvor du hurtigt kan vedhæfte bilag til bogførte posteringer, hvis du allerede kender bilagsnummeret. Sørg for, at du har hentet dit bilag ind i indboksen, hvor du finder bilaget, og trykker på det. Under fanen Vedhæft til postering skal du vælge regnskabsåret, som posteringen er bogført i. Skriv bilagsnummeret i feltet Bilag. Og til sidst trykker du på den blå knap Vedhæft til postering. Du har nu vedhæftet bilaget til den bogførte postering. Ved den næste metode skal du starte med at gå til fanen Regnskab. Her trykker du på Postering og find bilag, som står under søgninger lister i menuen til venstre. Her er det en god idé at skrive nogle informationer ind, for at lettere kunne finde det rigtige bilag. Jeg vælger at taste nogle søgekriterier, som gør, at jeg kan finde mit bestemte bilag. Når det er gjort, så tryk på OK for at få posteringen frem. Nu kan du se posteringen på din skærm, og hvis du trykker på det lille plus til venstre for bilagsnummeret, kan du vedhæfte et bilag fra din computer. Tryk altså på plusikonet og find det bilag, du vil vedhæfte. Bemærk, at du herfra ikke kan vedhæfte et bilag fra inboxen. Derfor er denne metode smart, hvis du ikke har hentet dit bilag ind i Economic, men har det let tilgængeligt på din computer. Når det er gjort, har du vedhæftet dit bilag til din postering, og det opbevares nu sammen med alle dine andre bilag i Economic.